Formålet med det her forsøg det er først og fremmest at finde nyttevirkningen ved hjælp af forskellige apparater, og derefter skal vi finde ud af, hvilket apparat der er mest effektivt, hvis man fx skal lave en kop te. Og det gør vi så ved at sammenligne de forskellige nyttevirkninger med hinanden. Det vi starter med, det er, at vi har et tomt bæreglas, som vi så vejer, og så skriver vi så massen af det tomme bæreglas ned, og så fylder vi det bagefter op med 100 ml, og vejer også det. Så trækker vi det fra hinanden, så vi finder ud af, hvor meget bæreglasset vejer, så vi kan trække det fra. Vi skal kun have vandets masse. Ja. Og efter det, så tager vi så en starttemperatur. Starttemperaturen på vandet, og den ligger normalt, eller den ligger på de der ca. 17 grader, og den skriver vi så ned i vores skema. Og efter det, så hælder vi så vores 100 ml vand over i enten elkæden eller gryden. Derefter sætter vi strøm til energimeteret. Det var så strømledninger til. Og undervejs så skal vi så sætter vi nu. Så tænder vi så energimeteret. Og så skal vi så have sat den op på vand. Og tænder vores kogeplade. Og så når vandet det så er færdigt med at koge, så måler vi så vores sluttemperatur. Og så sætter vi det ind i vores skema, altså vores resultat, sluttemperaturen. Og derefter bruger vi så de forskellige tal i formlerne, så vi kan beregne nyttevirkningen i procent og i kilojoule. Ja. Nu vil jeg gerne behandle vores resultater af forsøget, og vi har valgt at bruge eksemplet med kogepladen. Vi startede med at veje vandet, som var 0,9731 kilo. Så fandt vi ud af, hvad starttemperaturen var, og det målte vi til at være 17,4 grader. Og efter at have fuldført forsøget, så landede temperaturmåleren på 98,7 grader. Efter at have fuldført det her forsøg, så viste energimeteret et tal på 789,0 kilojoule. Og ud fra de her oplysninger kan vi så regne nyttevirkningen ud i kilojoule og i procent ved at bruge nogle formler. Nu vil jeg så beregne 1 nyttig, og det gør vi ved hjælp af den her formel. Så vi siger 1 nyttig er lig med vandets masse på 0,9731 kilogram gange vandets specifikke varmekapacitet på 4,18 kilojoule divideret med kilogram Celsius grader gange vores sluttemperatur på 98,7 Celsius grader minus vores starttemperatur på 17,4 Celsius grader er lige med 330,69 kilojoule. Og så skal vi finde nyttevirkningen, og det gør vi ved at bruge den her formel. Først så skriver vi nyttevirkningen er lige med 1 nyttig, som er det vi lige har regnet ud, som er 330,60 divideret med E tilbehør, som var de 789. Og det her er kilojoule, og det er kilojoule ganget med 100%, som så er lige med 41,9%, fordi joule og joule går ud med den. Det vi skal bruge vores nyttevirkning til, det er at se, hvor meget termisk energi, der bliver brugt til at opvarme vandet med. Og her kan vi helt klart se, at det er kogepladen, der er dårligst til at opvarme vandet, fordi at det er 41,9% af de 100% vand, der går til at opvarme vandet. Resten det går til spilde ved f.eks. at opvarme pladen eller gryden. Mens ved elkedlen der er det meget mere effektivt, og vil det helt klart være elkedlen, der er sådan mest effektiv til at lave en kop te eller sådan noget.